Mågen Solly boede ved havet med masser af andre måger. Det var et fantastisk sted at bo. De kunne flyve rundt i den friske luft. Solen skinnede altid. Og de kunne finde masser af mad at spise på stranden. Men en gang imellem skyllede en stor bølge ind på stranden. Når en stor bølge kom, fløj mågerne op i toppen af træerne, så bølgen ikke skyllede dem væk. Solly havde en vigtig opgave. Hans opgave var at se på havet og fortælle alle mågerne, når der kom en stor bølge. Når Solly advarede mågerne, fløj mågerne fra deres mad og op i træerne. En dag besluttede Solly at lave sjov med alle de andre måger. Der kom ingen bølge, men Solly fortalte dem, at der kom en bølge. Alle mågerne smed deres mad og fløj op i træerne. Da de kom op i træerne, så de Solly grine. Haha, jeg narrede jer alle. Det var virkelig sjovt. De andre måger syntes ikke, det var særlig sjovt. De fløj tilbage til stranden. Der var ingen stor bølge, men Solly fortalte de andre måger, at der var en stor bølge på vej. De andre måger var ikke sikre på, om de skulle tro på ham. Jeg snyder jer ikke den her gang. Det lover jeg, råbte Solly. Der er en stor bølge på vej lige nu. Alle mågerne smed deres mad igen og fløj op i træerne. Da de kom op i træerne, så de Solly grine. Haha, jeg narrede jer alle. Det var virkelig sjovt. De andre måger syntes ikke, det var særlig sjovt. Solly ville lave sjov med de andre en gang til. Men da han kiggede ud på havet, så han en rigtig stor bølge komme. En stor bølge kommer. Det er den største bølge, jeg nogensinde har set. Men nu troede de andre måger slet ikke på Solly. Hvorfor flyver I ikke væk? Råbte Solly. Der er en kæmpe bølge på vej. I skal væk, ellers bliver I skyllet væk. Men de andre måger blev bare ved med at spise deres mad. Jeg lover, at jeg ikke narrer jer. Der kommer virkelig en stor bølge denne gang. Mågerne bevægede sig stadig ikke. Den store bølge kom og skyllede alle mågerne væk. Og Solly var trist. Før Solly brød sit løfte, stolede alle mågerne på Solly. De troede på hans løfter, og de fløj op i træerne, fordi de troede på ham. Hans løfter var stærke. Da Solly brød sit løfte, stolede de andre måger ikke længere på Solly. De holdt op med at tro på ham, og de ville ikke flyve væk, selv når han lovede, han talte sandt. Hans løfter var svage. Ved du, hvis løfter er de stærkeste af alle? Vor himmelske faders løfter. Himmelske fader vil aldrig bryde et løfte. Det er derfor, vi kan stole på ham. Hvis han giver os et løfte, så holder han det løfte. Altid. Når vi indgår løfter sammen med vor himmelske fader, kaldes det en pagt. P-A-G-T. Når vi bliver døbt, eller når vi tager nadveren. Han giver løfter til os,
og vi giver løfter til ham. Hans løfter er altid stærke løfter. Og hvis vi også gør vores løfter stærke, så kan pagter give os ekstra styrke, tro og beskyttelse. Og dette gjorde de, i det de bevidnede og sluttede pagt med Gud. Hvis du vil se flere videoer som denne, så abonner på vores kanal, synes godt om og del vores videoer med dine venner.